Energi. Altså, det kan være mange ting. Det er lys. God fornemmelse ind i maven. Man kan få en anden til at blomstre. Det er varme. Mine børn, de både giver og dræner mig for energi. Det er vind. Man giver noget, man får noget igen. Noget, der bobler, og noget, der får en til at smile. Eller hvis man er spændt på noget, så skal man have masser af energi. Og der er energi i luften lige nu nok. Det er det, der er energi for mig. Jysk energi, jamen den er der bare.